Oh, man, in game, yeah. Bum. Jeg spænder bare rundt herhen, som om jeg er på speed. Jeg skal bare tjekke alle de der steder der. De havde gasmasker. Ja. Super. Tak. Jeg har nemlig lige fundet to, men så lader jeg dem bare ligge. Det er helt fint. Kom nu med min olie. Ja, her, 500, ikke? Jo, kom, har du fundet den? Jeg har fundet den. Oj, fuck, mand. Så, shit. Kom her til mig. Kom her til mig. Jeg er på, jeg er mega meget på vej. Jeg har ikke taget den endnu. Nej, selvfølgelig ikke. Allan skal have den. Den ligger der i. Værsgo, Allan. Undskyld. Jeg fandt den, sgu. Jeg har stadig ikke taget den. Jeg skal lige snuppe den. Jeg skal bare lige gøre plads. Ja. Hops. Bil. Ja. Der er en bil der. Vi skal ud, er det ikke så? Så skal vi ned til... Nej, jeg skal ned til det der store center. Ja. Og ja, lægge den ind. Ja. Det har jeg 10 minutter til gassen. Begynder at bevæge sig. Er du med, skat? Nu kan jeg næsten ikke få luft. Jeg har to livsbokse og en pistol ekstra. Nå, ja, det er fint. Nå, hvordan kommer vi derned uden at vække op for meget opmærksomhed i den her lortespærn her? Helikopter. Aner vi faktisk ikke. Hvor ligger det der store center, skat? Ved du det? Jeg kan ikke huske det. Er vi ikke kun Adam, der ved det? Det ligger der. Super. Og så langt på vej. Jeg fjerner lige den der dobbeltlyd der. Jeg bliver sindssygt af at høre på den. Nej, jeg har ikke ego. Og du har ikke ego? Nej. Men der er det der store fly, der fyrer efter os, åbenbart. Ja, det må være et tilfælde. Nå, den der freaking helikopter der. Ja, eller helikopter, ja. Jeg tror lige, vi drejer der. Kan I lige prøve at kigge på mappen og angående biler, der holder der noget med? Se om der er noget, der ser underligt ud. Der holder to lastbiler. Nede, men hvad er sin ende? Yes. Og så en almindelig lille bil og en lastbil længere nede. Men ellers så ser det meget, meget normalt ud. Jeg tænker måske, at vi skal køre om til hullet, som vi kender. Ja, det er kan vi, det er godt. Og hvor er der mange der, mand. Ja, vi skal passe på miner. Er det ikke holder, der holder også en lastbil på den anden side? Yes. Jeg tænker, inden vi tager lastbilen, så er der noget med noget krig her på den anden side. Der er krig herovre først. Du kommer løbende imod tre mænd, der sådan set skyder efter dig. Det er det dummeste. Jeg flytter på lastbilen. Oh fuck. Ja. Pas på med at løbe ind igennem derinde. Der er miner. Husk at kigge på snorene. Ja, den er en mand ind ad gangen og fjerne den mine der. Nu go go go. Nu kommer der backup bagfra. Kom. Ja, jeg er inde. Kom. Jeg løber hen til de næste og fjerner dem. Det er der bare en nøgle til Yum Yum Burger Bar.
Vi skal lige... Okay. Oh, fuck, der er nogen, der smider granater allerede. Jeg spurter lige over og over på trappen overfor. Så fuld spurt. Og I fuck, jeg er nede, der står en soldat lige der. Jeg redder mig selv. Åh, for helvede! Nå, jeg er død. Næsten. Jeg har umiddelbart ikke noget... Kraft, du er død igen. Op på trappen, så er jeg på. Han er kommet op nu. Ja, kan du så hjælpe mig bagefter? Ja, selvfølgelig. Thanks, soldier. Der står en på trappen. Ja, jeg er helt ude nu. Nej, jeg skulle sørge for at have en. Hvor er det irriterende. Jeg har placed the gun oil. Sygt. Kommer ind til. Der tager lige lidt. Klikker også. Skal vi så ikke ud af landet nu? Der ligger mange gode ting her, men vi kan godt kæmpe lidt. Det var bare ved... Oh, fuck! Fuck, man! Jeg bliver bare skudt på hele tiden, og jeg kan ikke overleve en skid. Godt lov. Kan du hjælpe? Ja. Jeg kommer ind til skæn. Ja. Jeg æder ham. Nej, jeg har ikke nogen plader. Overhovedet. Det er derfor, jeg dør så hurtigt. Kommer du herhen, Allan, og får nogle flader? Ja. Hvor godt vi kan bevæge os. Der er en til foran os. Ja, det var bare quick, det første jeg gjorde. Ja. Men jeg ved, der er en til. Der er en til her på trappen, og der er en til højere op. Ja. Sådan, nu er det minerne væk her på de her områder her. Der er en rød kuffert hernede, hvis der er nogen, der er interesseret i en rød kuffert. Ja. Vi mangler noget... Hvor er du derovre? Så lad os lige tjekke den. Der er en træplade vest, hvis der er nogen, der gerne vil have den. Og en claimer til mig. Ja, tak. Du tager bare for dig. Jeg har taget. Jeg er lykkelig, jeg har fået min mission kørt. Det var godt, jeg kunne hjælpe dig. Der er en olie lige her. Ja, man, fuck, tak. Ja, olien, den lagde jo på gulvet deroppe, den der gunner og alt der. Så det var bare smooth operator. Så. Ja, jeg havde set. Sådan der. Vi er også, der er et rum herhen med en Jeg er i gang med at kigge det hele gennem herhen. Der er en stor backpack. Den tager jeg. Sku da. Det
Der er en medium backpack også. Jamen, den har jeg lige lagt, fordi at jeg lige fik et Så skal... Nå, der kommer en... nogle andre. Det gør, at de kører forbi. Men lad os finde en udgang. Vi skal til at finde udgangen nu, ja. Og nærmest er lige der. Åh, oh, der ligger sgu en guldbar 2.000 her, tak. Ja. Hvor er selve udgangen? Den er derhen, ja. Hvor de er på vej til at køre hen. Nej, jeg mener indenfra, der kan vi åbne alle mulige døre, så vi kan bare slå bolden fra eller sådan et eller andet underligt, så kan vi komme ud. Nå, det fik jeg ikke lov til at kigge i. Den rød ind her. Okay, der var sådan en livboks herinde, som jeg lige har taget. Og der ligger også et 60-stjernet maskingevær, hvis der er nogen, der har en kommentar til det. Og jeg har lige fået 3.000 også. Og der er C4 herovre. Hvad er herovre? Hvorfor ligger der så mange? En træpladvest. Allan, du mangler en træpladvest. Kom her hen til mig. Der står en. Der er en her. Herovre i kufferten. Den røde herovre, hvor jeg er. Herovre. Derovre. Der er også en rød kuffe. Åh, de kommer ind ad døren, de kommer ind ad døren, de kommer ind ad døren. Og der er flere ude på gaden. Åh, de kommer også bagfra nu. Jeg tror, vi skal op på trappen derovre. Jeg tror, vi skal til at have fingrene ud for at komme ud af det her spil. Ja, lad os komme op på trappen her. Kom. Ikke op ad trappen, vi skal ud af døren, vi skal ud af have en bil. Kom hurtigt. Vi skal ud af have en helikopter. Kom, jeg har skudt ham. Go, lad os blive hård. Fuck, mand. Jeg løber. Plader. Vælg lidt. Sådan der. Og så lad os komme ud. Hvis vi kan. Yes. Det er ikke sikkert, at vi kan nå det på den her. Hvor er der en anden en? Er der en nordpå? Det er der ikke. Vi er nødt til det, og nå den der. Jeg kører. Ja. Vi er nødt til vi det. Vi har gasmasker, ikke? Jo, jeg har. Jeg stiller bilen her. Go. Kalder på helikopteren. Tjek jeres plader. Det er kun mig. Nej, det er også Sander, hun skal have en plade. Kom nu, det skide fly. Ja, helikopter, kom nu, mand. Jeg ligger mig helt ned. Jeg skulle lige sige, at der kommer en bil herover, men det var helikopteren, som vi har kaldt på den der. Hvem har åbnet den dør igen? Var det dig, Kasper? Jeg er ikke i nærheden. Ah, ja. Nå, okay. Fint. Helikopteren lander om 3, 2, 1. Hvor er det en nice spillet, mand. Det er fandme smuk. Tak for hjælpen, folk. Det var der så lidt. Fandme godt fundet, skat. Det var bare held. Det var det. Kan du ikke tage 10 minutter tilbage? Eller ikke halv time tilbage? Jo, jeg kan godt gennemspille, du ved. Okay, så... Jo. Jeg tager den. Skal jeg bare tage en... Er det en halv time tilbage? Et kvarter, det er nok.